Okay. Hej Jacob. Jamen det er jo så i dag, du skal flytte jo. Så ja, jeg vil bare lige give dig en lille afskedsgave her på den her mobilos, du ved nok. Ja, så vil jeg bare sige tak for de næsten 3 år, jeg har kendt dig her på skolen. Selvom vi har haft vores op- og nedtur. Men det går vel nok. Så alle de gange, du har brokket dig, været sur og gået dit vej og alt muligt. Så, og jeg vil bare sige, at det bliver helt vildt trist nu, hvor du gør her. Når vi starter på mandag igen. Fordi du er så flink og forlader mig her, ikke også? Sammen med alle de andre. Bumser for den sags skyld. Okay, det skal ikke komme på Facebook, den her. Okay, så vil jeg selvfølgelig håbe, at... hold din kæft. Så vil jeg så håbe, at du får det rigtig godt på din anden skole. Og du stadigvæk husker at lave lidt ballade. Og sende mig en... hold din kæft, ja, det vil jeg give ham i afskeds... Så vil jeg selvfølgelig håbe, at vi ses her til den her julefrokost her i november. Vi ses da. Ja, det var så magisk. Det var ikke lige, der var bumsen over alle bumser. Okay. Så, men Jacob, så ser jeg frem til, at du kommer til min julefrokost med pakspil og alt det der, du ved. Præcis. Og så har jeg inviteret dig? Nej. Og så ses vi jo nok en dag herinde så længe. Så jeg bare lige sige tak for alt, og ja, hej hej.